Jeg vil til at fortælle om et tillægsprogram til vores Smart Notebook, som jeg har brugt sammen med mine elever. Smart Notebook er det program, vi bruger sammen med vores smartboards på skolen. Og jeg starter lige med at åbne programmet her, så I kan se, hvordan det ser ud til at begynde med. Det jeg har gjort er, at jeg har lavet en lille præsentation for eleverne om Alice i Eventyrland, som vi arbejder med i engelsk i et eventyrforløb, fantasyforløb. Og i den forbindelse vil jeg så gerne have eleverne til at lære at udvælge nogle eksempler i teksten, som I kan se her. Så det var min idé, at jeg vil få dem til at finde nogle konkrete teksteksempler til at understøtte deres karakteristik af Alice fra teksten. Og jeg vil gerne have, at de kunne se hinandens eksempler. Så det jeg gjorde var, at jeg startede sådan et tillægsprogram, som ligger herude, som hedder Extreme Collaboration. Det kan man så trykke på her. Og så forbinder man lige, det er noget man kan downloade, hvis man bare går ind på nettet og trykker Extreme Collaboration, som jeg lige kan gøre her. Den ligger der. Og så kan man bare downloade det tillægsprogram til sit Smartbook program, hvis man altså bruger det. Og det er meget smart, fordi det lader nemlig, som man kan se her, eleverne sende ting direkte fra deres computere eller deres mobiltelefoner til boardet. Og det gør de inde på den her hjemmeside, der hedder add2notebook@2nb.com. Og den kan de bare logge ind på. Det ser meget enkelt ud. Og så skriver de det session number, som man kan se, når jeg går ned her. Så hvis jeg skriver connect, så skulle der meget gerne ske noget. Og så står man her, session, så kan de enten skrive med deres navn, eller lade være anonyme. Og jeg vil gerne have, at de beskriver, hvem de er, fordi de har en tendens til at også skrive lidt nogle sjove ting. Og så kan man lave, at sige, at man vil gerne have det listet op under hinanden. Og så har de det der ID-nummer deroppe, som de så skal bruge for at få adgang til den her session, vi er i gang. Så hvis jeg nu siger Start Activity, så skulle den gerne gå i gang. Og så skal man lige huske at gå herop og skrive ja, students can join. Så er det så, de skal kopiere det her ID-nummer. Og det kan man jo bare skrive op på tavlen, hvis man vil. Og så er de inde i det her Add2Notebook program. Så skriver de connect, og så skriver jeg mit navn heroppe for eksempel. Og så får jeg så muligheden for at sende her op til 3 beskeder op til boardet. Og det kan jo være hvad som helst. Wonderland, og det er lidt svært at skrive lige nu. Men ideen er så, altså når de sender det, så kommer de op på boardet. Og det har de jo så gjort her på, hvis jeg lige går tilbage, det følgende slide har jeg så fået eleverne til at udvælge citater, og det var jo meget nemt for dem, fordi at det kunne de så kopiere direkte fra deres tekst, og så sende det her op på boardet. Og så har de lagt lidt tillægsanalyse til her. Alice feels very bored. Så kommer de med et eksempel, og hvor det kommer fra. Og så snakker vi selvfølgelig lidt om de her eksempler, hvor stærke de var, og hvordan de kunne bruges til. Der var også en karakteristik af fortælleren her, men hovedsageligt nåede de til Alice at udvælge nogle citater. Nogen havde bare lavet en analyse eller en karakteristik her, uden at udvælge citater, så det så vi også lige en snak om, at det var man nødt til at gøre. Men ideen var, at det var meget smart lige at få op, så vi kunne gennemgå det. Og med længere stykker tekst er det jo meget nyttigt, fordi at de så ikke behøver at skrive så lange ting op på tavlen selv, men de bare kan copy-paste det fra teksten, og så sende det op til boardet, så alle kan se det. Det man så også meget hurtigt kan gøre, det er, at man kan gå ind jo her, og så kan man trykke slet. Fordi de har jo selvfølgelig en tendens til også nogle gange at skrive nogle ting, som ikke er specielt relevante. Men det er meget hurtigt slet, så man får rimelig hurtigt manet det der, de der spændende kommentarer, der kommer til jorden igen. Men det program har jeg med fordel brugt også til andre ting, og det kan blive mere avanceret end det her. Men det der med at lade dem sende ting direkte fra deres computer op til smartboardet, synes jeg fungerer rigtig godt for at gøre en gennemgang mere overskuelig. Men det kræver selvfølgelig, at man har det her Smart Notebook program. Og nu
kan jeg lige prøve at vise herovre, fordi det er nemlig ikke lige med endnu. Men det herovre, så har man jo så sine almindelige faner her. Og den der Extreme Collaboration kommer over som sådan en over puslespilsbrikken, fordi det er et tillægsprogram, som man har været inde og downloade. Men det fylder ikke rigtig noget, og det tager ingen tid at downloade. Og det er nemt for eleverne at bruge, fordi den der hjemmeside er jo også meget overskuelig. Ja, det var bare lige det, jeg ville vise.